så YouTube, så i dag så skal vi hjemsøge en legeplads, der hvor jeg bor. Jeg har hørt nogle mærkelige ting, der sker, og vi har taget lommelygten med, fordi det er mørkt lige nu. Så ja, så nu er vi kommet udfor, og jeg har lommelygten tændt. Så ja, og der er en kælder herhenne, hvor der sker noget mærkeligt. Og jeg har kameramanden med. Han vil gerne med dernede, så ja. Okay, og jeg er ked af det, at jeg ikke har uploadet videoer i noget tid. Det er fordi, jeg har været syg, og jeg har ikke haft tid, så... Og der er faktisk lige kommet en ny video med 2 drenge. Den har jeg optaget noget tid før jeg blev syg, så ja. Og I kan se, kælderen den er lige derhenne, jeg lyser på den. Det er den der lige der. Det er en p-kælder og alt muligt. Og der er nogle gange folk, der skriger, har jeg hørt. Så man kan høre en gammel dame skrige. Så ja. Og det er fucking koldt bare lige. Og husk lige at like og subscribe, hvis vi skal lave mere videoer, hvor vi hjemmesøger ting. Og vi skal hen på en anden legeplads på en skole. Jeg har hørt nogle andre mærkelige ting, og med nogle mennesker, der går rundt. Så nu er vi hernede. Jeg visker lige, fordi det er creepy. Shit. Jeg så en anden person gå dernede. Det er rigtig crazy. Nej. Jeg skal ikke dernede igen. Det siger jeg bare lige. Jeg skal fucking ikke dernede. Nej. Det der var sygt. Hvad fuck er det der lyser? Hvad fuck er det? Hvad fuck er det derhenne? Nej. Legepladsen, den er lige der. Jeg tror, der er noget sat op, for der var sket et eller andet crazy med nogle børn, der var et eller andet, der faldt igennem sådan en trappe. Så ja, nu går jeg lige hen og tjekker på den der trappe, og det er bare en lygte. Fuck, jeg blev bange for den. Så lige ser jeg, at hunden lå og pis. Shit. Nej, den der kælder. Jeg er ved at dø, mand. Jeg så en person, der går dernede, mand. Klokken 1 om aftenen. Hvad er det for noget, mand? Jeg burde dø. Okay. Så, ja, som I kan se, så er det der, der er sket. Et barn, der faldt ned. Jeg ved ikke, om personen er død, men de siger, der sker nogle mærkelige ting her. For at komme og vise. Her. Ingen adgang til rutsjebanen. Gangbroen er defekt. Varmeste mester. Det er fandme et mærkeligt navn. Okay, jeg hopper over. For jeg skal sgu prøve noget. Okay. Jeg skal lige se, om nogle af dem er ikke løs. Fordi, ellers gør jeg ikke. Er nogle af dem løs? Shit! Jeg sværger, jeg vil have sig! Okay. Tak fordi... det er en joke. Tror jeg virkelig, videoen er færdig? Okay, film lige mig at komme med. Det skal se fucking sygt ud. Edit! Er vi klar, eller hvad? Gå ind til rutsjebanen. Hej! Hvad så der? Mit navn er Erik! Nå, nu går vi hen til den anden legeplads. Og det der er fucking nøjer på. Det der er fucking... Se det, mand! Der stod herovre! Nå, og jeg tænker nok, at han siger det bare for likes. Jeg gør det ikke! Jeg slår! Og jeg råber bare lige. Og folk der sover. Og jeg ikke hører det, folk. Dernede, der er den der skole. På lige lidt for her. Shit. Og der kommer en FIFA-video ud senere her. Når den har jeg uploadet, så er vi i gang med FIFA-video. Og det bliver så med quiz. Eller jeg ved ikke, hvordan jeg skal det. Så med en app, jeg har.
Og så trykker du på den, og så vælger den dit hold, som hvordan, sådan. Den vælger bare, du trykker bare, så siger den PSG mod Brøndby eller et eller andet. Nej, jeg finder på. Kitja! Fint for helvede da. Jeg var selv. Det var skønt. Jeg blev fucking bange nu. Hvordan er skønt? Jeg fucker ud der. Hvad fuck? Jeg er bange. Okay, kan. Det er det okay. Okay, hvis vi følger så løber vi så hurtigt. Højst der kamera, mand. Vi skal bare løbe direkte. Okay. Mikkel. Hvad fuck er det derovre? Hvad fuck er det? Jeg går hen og udforsker det. Jeg skal finde ud af, hvad det er. Det der er lige er sket, at vi sætter på, der står man bag et træ og kiggede. Det ligner det. Men jeg går hen og kigger nu. Det her bliver fucking creepy. Vi gør ikke noget. Vi er her for at se om. Bare rulle dit skilt. Man, mit liv. Eller er det? Kom. Okay, jeg har et andet end her. Det er det samme som. Hallo? Hvis der er nogen her, så brug jeres kræfter, eller tag vores energi. Vi skal væk, sagde han, eller et eller andet. Hørte du ikke også? Ja, jeg har det tæt på mig. Fuck, hvor det er. Prøv at se, hvor gammel du er. Hvor gammel er du? Jeg hedder Peter. Hvad fuck?